Lidt sødt. Ligger lige der. Hvorfor er alt bare lootet herop, Max? Nej, det var fordi den kørte sådan. Ja, ja, der er jeg. Ja, der er jeg jo, man kan være Phoenix. Jeg fik kampet Tiger 2. Nice, man. Jeg kan ikke flippe den. Jeg kan ikke flippe den. Kan du flippe den? Vi sidder bare hen den anden. Der, det slår mig ihjel. Prøv lige at se, det er en psykopatbil der. Hvad sker der her? Jamen, det der er et for gode moments. Woo! Nej. Han løber igennem fucking døren! Se, han gør det igen! Han løber igennem døren igen! Hvad? Sidder du bare? Nej, jeg dør nu. Et sekund. Nej! Den poppede! Nej! Han er ramt. Hvad så? Væk med dig, mand! Stop the car! Kan I bruge den der, eller hvad? Er det en joke? At jeg bliver wrecked af den der, når jeg prøver at fucking nuke mig selv, mand. Jeg moser med lydstyrken. Så der, det bliver vildt højt. Hallo? Hvad sker der her? What is happening? Okay, kan jeg flyve op igen? Wow! Hvad sker der her? Wow, hvor er han henne? Er det en joke der? Jeg kan ikke se ham! Okay, vi er fucking wrecked på, han lægger og flyver op i luften. Og så er han over til venstre. Jeg kan se, om vi skal køre ned. Kom. Nej! Hvad siger du? Er du klar? Åh, oh, I kan lade dig i træet! Okay, jeg fløj igennem træet. Der er jeg! Der er skyder efter mig! Er der en skyder efter mig? Det var det lift. Fordi jeg kan putte jer. Fordi det er hurtigt at gøre det her.